Velkommen til Dansk Aktionærforenings årlige Aktie Grand Prix. I dag skal vi afslutte Aktie Grand Prix, som startede i november 2022. Og dem, som er med i studiet sidste år og igen i år, det er Per Juhl fra Per Juhl Vandhjulmest, Michael Friis fra H.C. Andersen Capital, Johannes Møller fra MV Compounders, og jeg selv hedder Ole Søberg. Før vi går i gang, så vil jeg lige understrege, at det her det er altså noget, vi laver for sjov. Så man skal ikke bare fare ud og investere i de her aktier, fordi det er ikke det, der er meningen. Det er mere inspiration, og så må man selv undersøge, om de her virksomheder, vi foreslår i konkurrencen, at det er noget, som kunne være interessant at investere i. Det vil jeg sagt, så synes jeg, at vi skal gennemgå de 8 aktier for sidste år. Og det er faktisk et ret interessant løb, fordi hvis det var et hestevedløb, så ville der være meget langt mellem hestene, når den første kom hen over målstregen. Men jeg skal ikke sådan afsløre noget på nuværende tidspunkt. Vi starter med Johannes Møller. Du valgte sidste år 2 aktier, Lancashire og ISS. Og det er gået en lille smule ned, men det har også været et lidt svært år rent økonomisk. Hvad vil du have kommentar til de 2 selskaber, du valgte på nuværende tidspunkt? Jamen, jeg har jo været så uheldig at vælge 2 af de dårligste aktier i vores portefølje hos MV Compounders. Lancashire overrasker det mig lidt, at kursen ligger så dårligt, for det går faktisk rigtig godt i virksomheden. De skovler penge ind, så den synes jeg burde ligge bedre. ISS, der synes jeg, at deres kursudvikling er en smule selvforskyldt. De har lavet nogle selvmål, og det kunne de jo så bare have lavet være med. Noget af det, de har gjort, det er, at de ligesom er begyndt at købe virksomheder igen, og de er begyndt at sælge noget, som ikke går så godt. Og det er ligesom den vej, som historisk har vist sig ikke at være så værdiskabende for aktionærerne i ISS. Så okay. Der er simpelthen et rødt flag der, kan man sige. Nå, næste levende billede, det var minus 13,5%. Næste levende billede er Michael Friis, som havde det var ganske tæt på minus 11%. Og det var opnået ved hjælp af Bayer og en cybersecurity ETF. Opnået er måske så meget sagt, men jamen altså Bayer, det er gaven, der bliver ved med at give. Altså den her, jeg køber den jo på, at der kommer ny ledelse, og det gjorde det også, der splitter selskabet op og får alle de her aktionærværdier ud, og at man får løst de her problemer omkring Roundup'en. Vi har måske alle sammen brugt det, i hvert fald landmændene kender måske det her udtryk, men der er jo kæmpe erstatningssager i USA. Og ja, det er gaven, der bliver ved med at give. Juryen bliver ved med at tildele amerikanerne flere $100 millioner i de her retssager, så den er ikke rigtig blevet lukket ned, og ja, vi har fået en ny ledelse. Og det eneste, han har gjort, det er at rydde lidt i mellemlederlaget, men jeg tror stadigvæk på, at han kommer til at splitte op og komme ud med aktionærværdierne, men vi har kun haft 1 år, og så siger jeg kun haft 1 år, nu har jeg ejet den her 5 år, men det skal nok komme, men det bliver bare året, hvor det stadigvæk ikke kom. Og cybersecurity, jamen, hvis man kigger på den, og så siger, okay, det er da okay, men altså i forhold til, at vi ligger i en tech-sektor her, altså, som har klaret sig rigtig godt, så er det jo dybt overraskende, at det ikke blev det, der blev temaet. Men her er forklaringen, AI blev hovedtemaet i år, og ikke det her cybersecurity eller internetsikkerhed, der blev hovedtemaet, og derfor har den klaret sig okay, men heller ikke mere. Men jeg mener, vi talte om sidste år, den største elefant inde i den der cybersecurity-butik, det er Palo Alto. Ja. Og den har jo faktisk klaret det ret godt. Ja. Så må være nogle af de mindre, som har trukket det ned. Den her ETF består af nogle gamle selskaber, og så en masse nye spændende selskaber. De der nye spændende selskaber, de er stadigvæk sådan, når renten skal i 5, så aktiemarkedet sådan lige synes, de er friske nok. Ikke? Så det er en af forklaringerne. Men jeg tror, hovedforklaringen det er alle penge over i AI, frem for at det, som vi troede, der blev temaet inden for du kan sige, teknologisektoren, nemlig cybersecurity, fordi vi har alle de her, kan du sige, krige og kriser rundt omkring i verden. Så det er der, hvor jeg tog fejl i år. Godt. Tredje levende billede, det er så mig selv, for at sige det som det er. Jeg havde et afkast på 28%, vel at mærke plus, og som jeg husker det, så valgte jeg Danske Bank, fordi jeg tænkte, renterne de var steget, og de ville stige yderligere, og det er rigtig godt for bankaktier, og det har så vist sig at være tilfældet. Det er ikke kun Danske Bank, der er steget, det er faktisk rigtig mange bankaktier i Europa. Den anden Royal Unibrew, det var fordi en stigende periode med stigende renter, så gælder der med noget defensivt, og der har den faktisk fungeret bedre, end jeg havde regnet med. Jeg troede ikke, at selskabet ville stige så meget. Men det er faktisk gået udmærket til de her samlede 28% afkast. Men det er jo ingenting. Altså jeg må sige det her, hvis det var et hestevedløb ude på, hvis I kender Klampenborg galopbanen, så svarer det til, at nærmest 2 af hestene står henne i startboksen stadigvæk, og så er jeg henne i nærheden af bakken, man kører forbi over ved parkeringspladsen på bakken, og så løber Per Juhl i mål, altså 1 kilometer foran alle os andre, med et afkast på intet mindre end 122%. Altså det er den største afvigelse, jeg kan huske i den her konkurrence nogensinde. Per Juhl, du valgte Taiwan Semiconductor og Meta, måske bedre kendt som Facebook. Ja.
Hvad er kommentaren til, at det er gået så super godt der? Ja, altså Taiwan er jo også 35% op, er jo rigtig godt i sig selv. Jeg valgte den grundlæggende, fordi jeg synes, den var for billig. Altså det er ligesom den måde, jeg prøver at kigge på tingene. Og synes, at de er verdens største producent af mikrochips, ikke? Og har er foran også sådan, teknologisk. Og derfor så tænker jeg, på den lange bane, så er det et rigtig godt sted at være. Men det er også en meget konjunkturfølsom branche, så det er sådan noget, der svinger virkelig meget op og ned, fordi nogle gange så er der for mange chips, der bliver lavet, og for lidt efterspørgsel, og så falder priserne meget, og så kan det stige den anden vej. Meta er jo en helt speciel næsten historie, eller en ekstrem historie på en eller anden måde, at den stiger over næsten 210%. I virkeligheden så er det den ene hest, der har trukket hele dit afkast, kan man sige. Taiwan er nummer 2 af alle de her 8, så det ved jeg ikke, hvad man skal kalde. Men okay. Meta var meget nede på det tidspunkt. Så Facebook ved at have sådan, at deres brugere antal ikke rigtig steg ret meget længere, så er Facebook ligesom en vækstvirksomhed, eller er det noget andet? Og så var man virkelig bange for det her meta-universe, eller hvad er det, han kalder det, Zuckerberg, ikke? Altså Mark Zuckerberg, topchefen, ville lave sådan en virtuel verden, ikke? Og havde ligesom signaleret, at han ville putte milliarder af dollar i det der hver eneste år. Og det var man selvfølgelig meget nervøs for. Så gik det vel egentlig ok fint med Meta, og så især holdt han lidt igen med det der og sagde, at vi kommer ikke til at lave bare at poste penge i et sort hul i evighed. Og det var markedet nok meget tilfreds med. Investorerne var meget tilfredse, og så har den reboundet rigtig meget tilbage. Han besluttede sig simpelthen for at være forretningsmand. Ja, altså det gjorde han jo, og jeg kan jo nemt stå her og sige, at det havde jeg regnet ud. Nej, men på en måde havde jeg sådan lidt, Zuckerberg er forretningsmand efter min mening også, og selvfølgelig er det, jeg synes egentlig, det er fint, at man kigger frem i sådan en butik og siger, hvad skal vi? Hvad er vores butik om 10 år og sådan nogle ting? Men selvfølgelig med en vis, ground, sådan noget? Jeg er lidt nysgerrig. Undskyld. Jeg er jo glad for, at vi skulle kommentere hinandens aktie sidste år. Der var ikke tid mere, fordi det, jeg stod og havde sagt, det, hvis der var en af de 8, der var her, så var det Meta allerhelst ikke ville have. Fordi jeg troede simpelthen ikke på Mark Zuckerberg. Jeg troede ikke på ham som forretningsmand. Jeg troede på ham som visionær, og at han ville gennemføre de her på trods af markedet. Ikke? Og han så har lavet den her vending, hvor han ligesom er gået fra, jeg skal være nummer 1 på det her meta-univers til, at det er året Year of Efficiency. Ikke? Altså, det havde jeg aldrig skudt på, at han ville rykke sig på. Ikke? Altså, at han er kronprinsen, han ejer selskabet selv. Ikke? Aktionærer kan sgu sige, hvad de vil. Ikke? Så jeg er glad for, at vi ikke nåede det, fordi så har jeg stået og set endnu dummere ud her i år. Men det er klart det, der er sket. Michael, det taler vi ikke om. Det går. Men når nu vi ser de her 4 resultater, så er det jo ret tydeligt, hvem der er den vinderen. Så i lighed med tidligere i år, så er der jo præmie og det er anden gang, du vinder den her, er det ikke, Per? Anden gang i træk, ja. Anden gang i træk, det er helt vildt. Så stort tillykke. Værsgo. Jo, tak skal du have. Er der også et diplom? Du får lige en hånd her, og så sådan en her. Er der et diplom næste år også, fordi så tager vi os sammen. Der er et diplom og tilsvarende til næste år er det måske en årgangschampagne, hvis det er den samme. Ja. Men tusind tak for, I lyttede med. Vi håber, at det selvfølgelig er god inspiration. Men som sagt tidligt, så er det altså ikke noget, man bare skal kaste sig ud i de her aktier, uden at lave et ordentligt stykke arbejde for sig selv. Og det er jo en god anledning til at melde sig ind i Aktionærforeningen og lære lidt om, hvordan man kan analysere en virksomhed. Tak for os.